When I test you, Lær at køre en tuk-tuk med mig. Ja, i dag er vi taget til de varme lande for at lære at køre en tuk-tuk. Jeg hedder ikke Kasper, men jeg har en fucking... Ja. Anyways, det der, det er ikke en bremse, det er en kobling. Hvis man ikke bruger koblingen korrekt, så kan man ingen steder hen. Så meget kan jeg godt fortælle dig det lige nu. Men ja, lad os tage et kig på ruten. Vi starter med nogle træer, kører videre hen med nogle træer, og så af ved nogle træer. Er du klar for det her? Sikke en god start! Jeg prøver at starte en Hamilton. Ja. you are flushed, you shouldn't have flushed. Ja, der er tilskrive her med kobling. Med kobling, kan det lige se? Det ved dig. Det er fint. Nu, lad os lige... You should not release this one by fast. Ja, så kører vi igen, og jeg må indrømme, det var altså ikke sådan. Jeg huskede, at det skete, men ja, hvad med det? Hvad med det? Han prøver at sige, at jeg var rigtig god, og han vil nu være min kunde. Det får du lov til. Tuk, prøv at se med. Står der for det? Tuk. Tak, tuk.